Vi er i landsbyen Stangerum nord for Randers. Her har Stangerum Bylav fået støtte fra Randers Kommunes Vindmølleråd til oprensning og forskønnelse af landsbyens branddam. I dag skal der blandt andet grave stolper ned langs en vejstrækning, der går tæt forbi branddammen, og mindestenens inskription skal males op, og mange borgere er mødt op for at hjælpe til. Inden arbejdet gik i gang, var branddammen ikke synlig på grund af bevoksning, og vandoverfladen var dækket af alger, så ællingerne måtte gå ovenpå, i stedet for at svømme. Og det allerførste, der blev gjort, var at rydde bevoksningen og tømme dammen for vand. Og der skulle køre pumper hele tiden, fordi der løber hele tiden vand til. Og så skulle det der slam så køres væk. Og det var så det, entreprenøren tog sig af at grave ned og få det kørt væk. Og det tog så en uges tid, før det faktisk var i orden. Og så fik vi jo også set, hvor fin bunden er her, og kunne gøre sådan nogle jagttagelser. Og der var ikke fyldt med gamle cykler og sådan noget. Der blev fundet en gummistøvle og nogle flasker og nogle dåser. Det var det. Dernæst så var det så, at den skråning, som ligger her, den sydvendte skråning, at det er den, hvor man sådan kører lige op og ned af. Og da nu hegnet blev taget ned, så var det meget rart ligesom at vide, at så plumper man ikke bare lige i, hvis man kommer. Det er jo ikke fordi, det er vildt dybt, men altså for et barn vil det jo være træls. Og der er så blevet lagt det, der hedder en skrånende bred, hvor der er fyldt op med sådan en pæn stor sten, så det langsomt skråner ud. Det er godt for padderne, og det gør så også, at man føler sig lidt mere sikker herinde ved kanten. Og i takt med, at der blev ryddet omkring dammen, så dukkede der en overraskelse op. Noget andet, der var rigtig sjovt, det er, at vi over her på østsiden opdagede en fin nedkørsel til branddammen. Og vi havde fået at vide af byens ældste borger, som nu er 91, at i gamle dage, efter markarbejde, så kørte man ned med hestevognen i branddammen for at skylle hestene af. Eller hvis vognene blev tørre om sommeren, trævogne, så tog man lige en tur i branddammen. Og det viste sig så, at det var ingen af os, der er her nu, og kom til senere i hvert fald, der var klar over, at der var en fin stensat nedkørsel derover. Så den bliver også blot lagt nu, og bliver etableret sådan, at den ligesom ikke bare går til igen. Og det er jo sådan nogle sjove ting. Altså, at man også får byens historie frem, når man sådan går forsigtigt til værks, eller forsigtigt med maskiner, men altså jo, jeg synes, de arbejder meget forsigtigt med de maskiner også, med fuld respekt for tingene. Stangerum Bylav har modtaget 82.000 kroner fra Randers Kommunes Vindmølleråd, og pengene har været altafgørende for projektet. Jamen det gør jo, at det bliver muligt overhovedet, ikke? Vi startede med at være inde over LAG og fik meget fin støtte fra dem i hele arbejdet. Og så viste det sig jo, at der var det her Vindmølleråd. Det er jo noget forholdsvis nyt, og så søgte vi så der og fik så heldigvis bevilget det, fordi ellers så havde vi jo været på den. Ikke? Vi er jo nødt til at have nogle midler. Vi har ingen penge herude til det. Vi er godt nok et bylav, men vi havde vist 1.000 kroner på bankbogen. Det var det. Det er meget nemt at have med at gøre. Hele forarbejdet skal selvfølgelig være grundigt. Man er nødt til at have et præcist projekt, man søger til. Men når så man har gjort det, og man har fået bevilling, så er der jo det dejlige ved det, at så skal vi sådan set bare sende regningen videre, så det er dem, der tager sig af det der med økonomien. Så der bliver ikke noget mellemspil, vi skulle have finansieret på anden måde. Så på den måde er det jo rigtig, rigtig fint. Mindestenen ved branddammen er rejst af Stangerumborgere, og datoen den 29. august 1943 markerer den dag, hvor den danske regering standsede samarbejdet med den tyske besættelsesmagt. Men samarbejde har der været masser af i Stangerum, og projektet har også givet et større sammenhold. Det kan kun lade sig gøre, hvis vi er et sammenhold. Det er jo ikke sådan noget, der kan lade sig gøre, at en eller to personer gør sådan noget. Så det har jo betydet, at vi har skulle holde en frygtelig masse møder. Og folk er altså kommet til de der møder, og folk bakker vældig fint op om det. Og nu kan man også se her i dag, hvordan folk kommer, ikke? Og byder ind med, hvad man hver især kan. Og det er jo simpelthen den skønste måde at arbejde sammen på. Så næste år i 2012 til Sankt Hans vil Stangerumborgerne kunne nyde deres nye åndehul, når de mødes og synger midsommervisen.